have lavet. Og der ved jeg lige præcis, hvor vi skal gøre det, så det er perfekt. Vi skal bare lige gøre sådan her. Det er ultra. Det så har vi. Så er vi sikre på at have... Hvornår skal vi gøre det? Du vil lige gøre, når vi er på vej hjem herfra. Ja, den står helt perfekt. Inden vi gør noget andet, der skal bare lidt ned og op igen. Nå, vi kører hjem her. Vi skal faktisk tage den her tur også. Ja, det er også det, jeg tænker. Ja, og der skal dreje mere rundt på stedet. Der. Jeg tror, de er. Men det ved jeg ikke, hvis vi skal have ting, der er hænge. Så kan man lige gøre sådan.